Terminator 2 Judgment Day er muligvis den bedste toer, der er lavet inden for filmen. Det er en fantastisk actionfilm, som har været blandt min yndling siden 1991, hvor den udkom. Det er også en af de første film, der gjorde brug af computergenererede effekter, som stadig ser imponerende ud i dag. Det meste af filmen er optaget i Hollywood, Los Angeles, og de fleste lokationer er stadig besøgsværdige. Lige nu er vi i centrum af Los Angeles, og det er her nogle af de allerførste scener fra Terminator 2 finder sted. Det er nemlig her, hvor The T-1000 kommer til. Her har der så engang været et hegn, og det er her, The T-1000 kommer til. Og politibetjenten kommer så op der hegnet. Desværre er det ikke til at finde det tilsvarende sted, hvor Arnold kommer til. Og baren, hvor han går ind på, er desværre reddet ned. Ja, vi er nu nået til det her hyggelige villakvarter. Og det er nemlig lige herovre, at John Connor bor sammen med sine plejeforældre i filmen. Are you the legal guardian of John Connor? Og det er også derfra, han tager afsted. Han tager afsted på sin motorcykel ned mod centret sammen med sin ven. Der kører en lang den der vej derovre. Come on, get your ass inside. Do what your mother tells you. She's not my mother, Todd. Ja, vi står nu her på butikscenteret, hvor John Connor holder ind et sted her. Og oppe i The Galleria. Lige inden han bliver jagtet af The T-1000 og kører ud på sin knaller det sted her. Desværre er det en lille smule svært at genkende omgivelserne nøjagtigt, fordi centret har ændret sig meget de sidste 23 år og hele bygningskonstruktionen. Men man kan kende omgivelserne lidt på bjergene i hvert fald og landskabet i baggrunden heldigvis. Her ved siden af mig er viadukten, her hvor John Connor kommer kørende på sin knallert, efterfulgt af The T-1000. Det er også her, en af de største actionscener fra filmen udspiller sig, netop da The T-1000 kommer bravende ud over broen i en lastbil, efterfulgt af The Terminator på en Harley Davidson. Desværre så er det ikke tilladt at komme ned i selve viadukten, fordi som man kan se, så er det forbudt. Og vi har også hørt fra beboerne, at der tit er problemer med bilræs dernede. Herind til venstre ligger Sindssyg Hospital, hvor Sarah Connor er indlagt i filmen. Desværre kommer vi ikke tættere end det her. Det er generelt svært at kende bygningen, fordi den er vokset så meget til. Så er der en stor hække i vejen, som man næsten ikke kan se ind. Og parkeringspladsen og vagthuset, det er alle sammen væk. Og af en eller anden grund, så er der kommet en fodboldbane derinde. Jeg ved ikke helt, hvad det er for en slags hus derinde nu. Det er i hvert fald ikke et sindssygt hospital mere. Det hedder Phoenix Academy House, hvad det så end er. En af de største klimaks i filmen er, når de skal bryde ind på Cyberdyne og destruere deres researcharbejde. Politiet dukker op, og helvede bryder løs. Terminator 2 er optaget i Hollywoods omegn, men Cyberdyne-bygningen ligger i San Francisco og er 6 timers kørsel fra Hollywood. Jeg nåede derfor desværre ikke derhen, men bygningen står der stadig og kan besøges af enhver Terminator-fan.